Calvin Harris og Rag & Bone Man Giants her i verdens bedste morgen. 7:01 er klokken blevet, og vi har heldigvis allerede fået Allan Ståhl på banen med nogle nyheder. Ja, vi tager lige 60 sekunder og starter med politik. Der blev i går forhandlet videre for at nå frem til enighed om en ny regering, men det kniber fortsat. Der er en række knaster, som betyder, at forhandlingerne trækker ud. Vi er ikke helt på målstregen, som siger SF's leder Pia Olsen Dyhr. Kolding, Ringkøbing, Aabenraa, Esbjerg, Vejle. Her er vejret på Skala FM. I dag der får vi en del sol. Det kan dog blive lidt sløret af et par skyer i løbet af dagen, men temperaturen den kommer til at ligge på omkring 25 grader. Og hvis du synes, det lyder lækkert, så kommer du til at synes, at i morgen lyder endnu mere lækkert, for der får vi nemlig nogen sol, tørvejr og temperatur herop til omkring de 30 grader. 30 grader, Louise. Det er dejligt, sommeren er kommet. Godmorgen, så starter din arbejdsuge. Og lige nu kan du få verdens bedste morgen sammen med Louise, Andreas og Allan. 30 grader. Det bliver lækkert. Jeg glæder mig. Og det bliver også en smule varmt, men vi skal ikke brokke os. Sådan er det jo altid. Så snart vi får omkring de der 30 grader, som vi går over her efter, så kommer de og så, er det varmt, så er det også alt for varmt. Det er nok varmt som 30 grader. Ja, det er rigtigt. Men vi har jo skudt i gang.